her er et konkret eksempel på en farvecirkel fra farvernes ABC. Og her vil jeg gå ind og snakke med børnene om grundfarverne, den blå og den gule og den røde, som er primærfarverne. Og når man blander dem parvis, så får man sekundærfarverne, som er grøn, orange og lilla. Her vil jeg dernæst snakke med børnene om komplementærfarverne, som er den modstående farve i farvecirklen. Og det, når vi har snakket om det, vil jeg bagefter gå ind og bede børnene om at finde konkrete eksempler på det i reklamer for eksempel, hvor man kan se på, hvordan man bruger farverne til at skabe blikfang. Her har vi en helt blå reklame, og man bliver med det samme lidt over til en orange, hvor man kan se det vigtigste i annoncen. Og det samme herovre på den grønne, at vi har en meget flot grøn side, men øjnene bliver lidt ned til det røde. Og det passer med komplementærfarverne.